løfter sløret lidt, så er det herinde, vi har lagerhallerne. Her ligger de forskellige typer af rom i de forskellige Solera-systemer. Vi har det, vi kalder den berømte moderrom. Vi har forskellige akvadenter, der ligger. Vi har forskellige såkaldte Solera, Carta Solera, som er forskellige årgange af Solera. Og her ligger det bare nedad. Det her rom bliver afrundet, kanterne bliver filet af, indtil at produktet til sidst kommer til at smage rigtig meget af træ. De her ting, vi har lige haft en snak med Maestro Ronero på stedet Omar, som fortæller, at nogle gange så kan tingene simpelthen lave for meget. Så kommer der for meget træsmag ind. Det er sådan nogle produkter, som man kan bruge i andre blends, i mindre grad af andre blends, men man kan ikke drikke dem rent, så smager de simpelthen for meget af træ. Så sådan går de at tage prøver hele tiden på, for at finde ud af, jamen, hvor er de forskellige rom inde i processen. Så tager de enkelte prøver fra enkelte blend, de mener kan være en god kombination, tager dem ind på deres laboratorier herinde ved siden af, prøver det derinde, ser om blendet holder, før de så hiver omkring 30.000 liter ud af gangen for at blende. Fui chegando mais tarde, já te vi de longe. Tu dançando, se acabando com uma cerveja na mão. Ai, não pude evitar te querer um pouquinho. Fui entrando na fila que tu tava a censurar. Vim dançando de braços abertos, segunda de carnaval. Só pra ver sambar, só pra ver sambar, só pra ver sambar. Junto de você, vejo você não quer estar aqui. Tento descrever, seria bom.